Grønne podcast med Bo, han er cool. Bo, han er bare kanon, han er god. Jeg elsker Bo, han sorterer affald for mig. Han styrer podcasten den rigtige vej. God dag og velkommen til den grønne podcast med Jack Nielsen og ligesom mig, Bo. Hvor er det bare kanon, at Bo han kommer i dag. Bo han kommer tilbage, han har været væk i lang tid. Synes jeg efterhånden, det føles i hvert fald som lang tid uden sin fætter. Jeg har savnet at være sammen med ham, og jeg er bare mega killer. Jeg blev så sur på ham, for han er min klippe. Paulina viser sig jo at være fup, og det er også pisse killer egentlig, men Bo han kommer forbi der, det glæder mig super meget til. Vi skal bare have det morsomt. Jeg har ikke så meget på programmet andet, end vi skal snakke med Bo. For Bo han er kanon, og jeg vil ikke bare tage en kammer, imens jeg vil lytte til noget Julie Valhall med Martin Brickman og Sarah West. Velkommen til dig, Bo. Velkommen tilbage. Tak for det. 100 år siden, hvor ser du godt ud i ansigtet. Jeg kan næsten ikke genkende dig. Det har været 3 dage, Jack. 3 dage siden. Det er selvfølgelig også rigtigt, men ja, det føles som lang tid. Det kan der være noget om, ja. Men Bo? Ja, hvad så? Jeg er virkelig glad for, at du er kommet tilbage. Er det noget, du har lyst til at gøre i dag? Den er kun for dig. Og du må lave alle de jokes, du vil. Jeg siger ingenting. Du må slå pranks. Du må gøre alting. Wow. Alt må du gøre, Bo. Ej, hvor fedt. Jamen, det er jeg glad for, Jack. Det er pænt af dig at give mig sådan en lille gave. Originalt set, så var det jo mig, der skulle stå for comedy-sektionen. Så ja, det er det stadig. Det er jo lidt bare mit gamle arbejde, jeg kommer til at gøre, men det er lige meget arbejde. Det kan være, at jeg havde misforstået dig til at starte med. Måske. Hvad arbejdet egentlig gik ud på. Måske. Jeg troede, det var at lave vitser og sprede. Det var det også. Det var det også. Men jeg er glad for, at du giver mig lov til det nu, Jack. Du har alt. Men jeg har jo lov til det nu, altså. Du nok kan huske, hung et lille juletræ op. Ja, det lugter, ja. Det lugter sjovt. Og det vil jeg gerne have ned. Fordi jeg tror, det er ved at være tørt. Og jeg tror, at det er tid til at smage på det. Og det er sjovt, det siger, vi skal smage på det, Bo. For jeg har aldrig prøvet at spise et juletræ før. Jamen, så er det godt, at du slet ikke skal prøve at spise det. Nå, for søren. Hvordan skal jeg så smage på det? Nu skal jeg lige... Hvordan skal jeg smage på det? Kan vi lige klippe lidt, Jack? Så hvis du lige går ud og tager en kop kaffe, så ordner jeg det her. Alright. Og så vender vi tilbage. Det kan så kan du lytte lidt til Julie Valhall med Sarah West. Ja, det er en god sang. God. En god idé. Okay, Jack. Det er klart. Kommer lige ind. Jeg kommer ned på. Hvad så? Nå. Det er spændende. Kan du gætte, hvad det her er? Det er en lave. Nej, en lave. Nej, det er det ikke. En puppe. Det er... hvad er det? Okay, jeg prøver lige at gøre noget. Så kan du se, om du gætter det. Alright, prøv lige at gøre det, Bo. Nej, du prøver at tage en ild. Hvad? For søren. Så en vape. Nej, det er ikke en vape. Det er ikke en vape. Det er... det er en joint. En joint, Jack. Det er en joint. Bo. Prøv at tage noget af den. Det er jo farligt. Er det ikke det? Nå, det har du ikke prøvet før, eller hvad? Prøv at... For helvede, Bo.
Prøv lige... For helvede, det smager af helvede stil. Prøv lige at sige dit navn. Jack. Prøv at sige det baglæns. Curry. Sig Curry. Curry Andrea. Ja, ligesom... Kai Andrea. Det vil godt sige, du hedder. Alright. For nu så hedder du Kai Andrea. Jeg er fandme ikke Curry Andrea. Så hedder jeg, hvad skal jeg så hedde? Det er Op. Så hedder jeg Op. Jeg er ligesom Opel. Som i bilen der. Jeg er ligesom i bilen. Opel. Alright, Bo. Prøv lige se den her ring her. Ja, kom med den, Jack. Vis os, hvad du kan. For helvede, Bo. Det var sgu ikke en ring, det var bare... Fandme. Det var en klub. Jeg tror, jeg bliver fuld af det her. Ej, du bliver skæv. Hvad skæv er det, der sker? Du er ved at blive skæv, Jack. Det virker så afslappende på en eller anden måde. Jeg tror, at... Bo... Ja, hvad så? Bo, hvad så? Bør tænker at spise æbleskiver lige nu, Bo. Ja. Ja, for så... Eller sylter med sennep på en rugbrødsmadder, og så efter det noget clementiner, og så til sidst æbleskiver for satan, Bo, det kan fandme godt. Bo, det kunne jeg fandme prøv godt lige spørge mig om noget. Spørg dig? Bo, prøv at spørge mig om alt. Alt, hvad du er interesseret i. Prøv at spørge mig om det. Okay. Jamen, jeg har faktisk et spørgsmål, som som jeg altid gerne har ville spørge om. Jeg har bare aldrig fået det gjort. Nej. Jack? Ja, for helvede. Hvorfor er det egentlig, du snakker med den der dialekt der? Det er fordi, at min far, han er amerikaner. Nå. Vidste du ikke det? Nej, det vidste jeg fandme ikke. Nå. Men, altså, hvor kommer din far fra i USA så? For helvede. Altså, vi ved jo ikke så meget om ham. Men jeg ved det fandme ikke, Bo. Jeg har aldrig mødt ham. Du har aldrig mødt ham? Jeg har aldrig mødt ham, Bo. Hvad, din mor er hun amerikaner? Nej, hun er dansker. Hun er fra Danmark. Men hvorfor snakker du så sådan der? Det er fordi, at jeg er halv amerikaner, så... Står det i mit pas, så bliver jeg nødt til at snakke sådan her. Men der er ingen grund. Du har altid boet i Danmark. Du har altid boet i Danmark. Det har jeg nok gjort i... Det ved jeg fandme ikke, hvor lang tid. Jamen, hele dit liv. Jeg har kendt dig hele mit liv. I et par måneder, et par år. Ja, hele dit liv. Hvor er det fandme også rigtigt. Og så snakker du snakker dansk med amerikansk dialekt. Det er rigtigt, ja. Prøv, da jeg ringede som Elton John, der var du også bare... der snakker du fandme også med sådan en mærkelig engelsk dialekt. Jeg snakker ikke så meget du har aldrig snakket engelsk, eller hvad? Meget let. Engelsk har jeg snakket. Men du snakker dansk. Yeah. Det er fucked up, det der, Jack. Ja, jeg ved men det er fucking grineren. Ja. Det er fucking grineren. Det er sjov. Det er sjov at ballade. Det er sjov at ballade, Bo. Vi hørte fandme hyggeligt. Skal vi ikke finde din far, så? Jo, lad os finde min far for søren, da. Lad os gøre det. Men Jack, jeg skal bare lige prøve at se dit pas. Kan det virkelig passe, det er amerikansk? Jakob Nielsen. Det tror jeg. Jakob Nielsen. Ja, det er mit navn. Er det dit rigtige navn? Det er mit navn, hold kæft, hvor er det sjovt, Jack Nielsen. Ja. Nå, Jack, han er lige faldet i søvn lidt. Jeg tror, det blev for meget for ham med det sjove ballade, der vi lige fik fat i. Mit juletræ, som han fik lov at smage på. Men opdateringen er, at jeg er tilbage. Jeg er ansat igen. Og vi skal bare have det mega sjovt. Jeg tror, vi ændrer lidt kurs, fordi nu skal vi skal have fundet hans far. Vi skal have fundet Jacks far, så vi skal lige finde ud af, hvad søren der sker. Men det fortæller han mere om i morgen. Så vil jeg bare ønske jer en mega glædelig 12. december. Og vi er halvvejs. Så farvel og tak for den her
halve sæson. Så glæder vi os til resten. På gensyn. Jack fra den grønne podcast. Han er bleg, han er bare mega sej. Han er dog ikke særlig glad, fordi at Pelle Line skrev. Åh nej.